I det første af to programmer i serien På tur til, tager vi dig med på busrejse til et land, der er kendt for whisky, folkemusik, dans og ikke mindst en storslået natur, nemlig Republikken Irland. I det første program besøger vi Irlands næststørste by Cork og whiskydestilleriet Jameson, hvor vi kigger nærmere på produktionen af de verdensberømte dråber af livets vand. Herfra går turen videre til Killarney, der er udgangspunkt for en naturoplevelse af de helt store, nemlig den berømte Ring of Kerry, der er en 179 km lang vejstrækning gennem storslåede landskaber med bjerge, dale og ikke mindst udsigt til Atlanterhavet. Sidst men ikke mindst skal vi opleve en meget traditionel del af den irske kultur til showet Celtic Steps, hvor nogle af verdens dygtigste dansere fremviser irsk dans til musik af nogle af Kerrys bedste folkemusikere.